Vi er midt i maj, og jeg vil godt invitere jer på en havevandring rundt om mit hus. Om der er noget, der kan inspirere eller more, det vil så vise sig. Men der er lidt af hvert. Vi starter ude ved vejen, fortovet, og op mod sydvægen, der står en plantespand med tomater, og der er en støttenet henover, som er hængt op i udhænget. Under udhænget er der en blå vindrue, som plejer at give nogle ganske gode vindruer hen sidst på sommeren. Jeg har også en stenfri grøn vindrue, Heimdal, som også plejer at være meget produktiv. Vi går igennem mellemgangen her om i baghaven, som er den del af haven, vi benytter til vores forskellige hyggearrangementer, eftermiddagskaffe, grill osv. Det er også den trimmede del af vores have. Her ser vi nogle Agapanthus og verbena i krukker, og nogle andre krukker her med fuchsia. Og i hjørnet har jeg et springvand, som ikke lige springer i øjeblikket. Vores hæk, det er en spiræa, som nu står i blomst. Og over den er der en blåregn, som ikke er blå, men rosa. Den har givet nogle rodskud, som er meget kønnere, og de får lov at udvikle sig hen bag haven. Her er vores lille bomuldshund i gang med at undersøge noget. Vi har også en skildpadde, som er til stor fornøjelse for børnebørnene. De ynder at sidde og give den mælkebøtteblade og salatblade. Vi går videre om bag huset, hvor er køkkenhave. Det er mod nord, det er ikke sådan den mest ideelle placering til en køkkenhave, men jeg har indrettet mig sådan, at der trods alt er noget at hente. Her er både baljer og spande og højbede. Først ser vi en balje med jordbær. Dem plejer fuglene gerne vil hjælpe med at spise os. Over med muren er der baljer med hvidløg, som nok gerne skulle give en god høst hen på sommeren. Første højbed har jeg sat spande med porer med fiberdug over, fordi poremøllen, den har det jo med at vil ødelægge sådan nogle vækster. Jeg har misbænke med, hvor jeg har sået og her er bladselleri fra sidste år, som er klar i vinteren. Alle spande er med perforeret bund, sådan at der er en god afdrejning. Og det var som sagt persille, der var i misbænkene her. Den midterste af højbedene har jeg sat nogle knoldselleri. Kigger ned. Og her er peberrod, som er nogle stumper købt ud i supermarkedet. Og de har jo godt ville udvikle sig i nogle spande. Jeg har både ud over hvidløg, har jeg også salat og løg sat i modbælgen.
Det tredje højbed er med grønkål. Vi kan kigge ned. Der er lagt fibernet over for, at det ikke skal blive et af laver. Jeg har også forberedt til stangbønner, men de er sat i gang indendørs, fordi det er lige tidligt nok for dem ud. Men det var ikke længe før, så er de også ude. Her er bladselleri mere fra sidste år, som er på vej i stok. Brøndkarse og lidt opsamling af tagvand. Herunder er der lidt skovjordbær, og her er almindelige jordbær. Vi kommer nu om i hønsegården, hvor hønsene stadig er inde i volieren. Jeg har 4 Königsberger, som er nogle ganske gode høns. Gode æglæggere, sunde høns. Og her har de perforeret, eller pillet, de gamle grønkål. Men når klokken er 8, så har jeg et ur, der sørger for, at det bliver lukket op for et spjæld, så de kan komme ud i den ydre hønsegård, og der er god plads, så de har det rigtig godt. Når vi kommer hen på efteråret, så tømmer jeg mine mange vækstspande fra grøntsager og så videre herude, og dem plejer de så at skrabe rundt i og få fordelt og klatte i. Og når så forår kommer igen, så skovler jeg det op og fylder det i spandene. Så på den måde får jeg blandet lidt hønsemøger i også. Det skal man være lidt forsigtig med, men i den udstrækning, man kan styre det, så er det virkelig noget, som sætter gang i tingene. Vi er nu omme i baghaven, hvor der er mange spande med væksthækker, som er, nu har jeg kappet toppen af forbi enden, hvor det er ved at være varmt, og så er det godt med luft ned, og nattefrosten, den skulle være drevet over. Der er dog lige 4 her, hvor der er sået agurker, dem holder jeg lige lidt endnu under hætte. Her har vi 4 spande med 2 med radiser, en med salat og en med gulerødder. Jeg har en hel del ædelgrans, som jeg har smidt i nogle gamle lerpotter, som jeg ikke orker med at flytte rundt på. Så nu får de lov at stå med lidt ædelgrans, som jeg har rykket op i min skovbund hos en kammerat. De spande, som jeg bruger, her ser vi, hvordan de er perforeret i bunden, så der er en god afdrejning. Her er nogle, de står ned i nogle honningsspande, som så holder på den vand, som jeg kan, sådan at det ikke er træerne herude, der suger det hele, men at den vækst, som jeg nu sætter i min plantespande, det er den, som vandet også tilgodeser, eller kommer til gavn for. Her er et par spande med gladioles, som jeg har det med at vælge lidt rundt, så der er kommet lidt net omkring. Her er en hel masse spande med dels salat og persille, gulerødder. Og herover mod plankeværket står der en hel del tomater, som på et tidspunkt får en net hen over også, sådan at de er støttet helt op i noget med 1,80 meter. Det er en ganske udmærket måde at støtte på. De sætter lidt bladet ud igennem maskerne, og på den måde så binder de sig nærmest sig selv op i sådan et net. Her er min plastdrivhus, hvor jeg har sat 4 forskellige slags tomater, og bagerst 2 skoleagurker. Og det plejer at give rigeligt. Der er sat nogle spande ind med nogle små
rødgrønne tomater, som lige skal have lidt varme, inden de kommer ud. Haven herom er lagt an i år som vild med vilje. Jeg har lige slået en gangstige rundt, men ellers så får det lov at gro det der vil gro, og jeg har drysset lidt vildfrø i, og så vil jeg se, hvad det bliver til. Nogle har jeg lavet lidt små huller, og så drysset ned i, om de får det for tørt, eller de vil blomstre. Det vil jo vise sig. Her er en spand med sommerløg, salatløg. Vi kommer nu om i der, hvor jeg har haft min campingvogn stående. Den er solgt nu, er det stadig med kartofler. 66 spande står der, og det rækker i hvert fald til vores forbrug hele året, stort set. Og med plankeværket står dem, der er sat først, og dem tror jeg kan høste her om en måneds tid. Jeg vil godt vente til, der er lidt knold ved. Jeg gider ikke at høste de helt små, fordi så meget arbejde. Altså, der er trods alt arbejde ved det, og hvis ikke der er noget råd af betydning, så synes jeg ikke, det er jo lejligheden værd. Det er jo ikke fordi, at det er det dyreste at købe kartofler i supermarkedet, men det er nu dejligt at kan hente dem herude, hvor de står frisk og nyopgravet, når man henter dem. Her er også lidt kartofler, det bliver nok nogle af de første, de er næsten allerede i blomst. Timian, purløg og jordvorn net. Og lidt i spande. Tallerkensmager, der er sat i nogle tønder her. Her er radiser, som har det ganske udmærket i den vækstform her med spande. Jeg skal bare sørge for at give dem rigeligt med vand, men de har en god afdrejning i bunden med de spande der, så det er ikke noget problem. Her er også lidt kartofler op mod sydvæggen. Og lidt væksthusværk, som jeg skal have sat nogle chili og andet i på et tidspunkt. Klippe sti rundt her i forhaven med vilje. Så vil det vise sig, hvor skønt det bliver. Men foreløbig så er det et forsøg i hvert fald. Og det er da nemt blot at lave sådan, lige køre plæneklipperen rundt og lave en gangsti. Ud mod vejen har jeg en stensætning, som er sådan ved at have afblomstret det meste af det. Det begynder at stå lidt ved, så det er ikke det skønneste. Men sådan er det jo henover, der er forskellige tider for forskellige ting. Jeg har mange frugttræer i haven også. Det er nogle, der er selvså blommer her. Men hvis man klipper dem lidt til, så kan de få lov at fylde det. Man giver dem lov til at fylde. Det er jo ikke noget problem at klippe i træer, frugttræer, fordi de kan nok klare det. Grantræer og sådan nogle ting skal man tænke sig mere om. Her er en balje med, hvor der også er ribstukken igennem nogle huller i siden, og så er der jordbær i toppen. Og noget, der er meget vildt her, som har ligget vildt i flere år. Klematis og forskellige vækster.
Så er vi ved at være nået rundt om huset.